Halløj, og velkommen til. Jeg har simpelthen reset Arena Points. Det gik for et par dage siden. Så jeg tænker, at nu er det sgu tid til, at jeg kommer i gang. Jeg ved ikke, hvor meget, mange point jeg får. Jeg har fået en ny mus, skal lige sige. Så den er lidt anderledes. Mere lidt, end jeg havde før, men ikke helt man til. Lidt tungere i det, føler jeg. Så, og så skal man trykke lidt hårdere for at skyde, tror jeg også. Så ja, den skal jeg nok lige vende mig til. Så det kan også godt være, at jeg ikke lige spiller så godt. Det kunne jeg godt forestille mig. Jeg prøvede lidt Team Rumble. Det er jo ikke så godt. Men det kommer nok. Jeg skal lige vende mig til. Nu har jeg brugt sådan den anden mus. Jeg ikke 3-4 år eller sådan noget. Jeg har haft tre forskellige af den samme. Og jeg var meget glad for dem. Men hver eneste gang, der blev problemer, at den begyndte at dobbeltklikke. Selvom dobbeltklik, det er ikke så stort problem i Fortnite som sådan. Men i spil som Go for eksempel, som jeg har spillet en del. Hvis man nu skal line en smoke up eller en mollo eller et eller andet. Så er det lidt trælt, at den dobbeltklikker, og så slipper den selv. Og så kaster man en molly ud, så fordi at den ikke, det mener, at den skal holde den inde, men det gør den ikke. Ja, vi prøver det her. Og det her, der ved, så det er en Steel Series Sensei 10, sådan noget. Ja. Meget sådan en klassisk mus, men sådan kan jeg godt lide. Jeg var ikke i gang med at optage en Skybase video med Shockwave Launcher. jeg havde to spil, hvor jeg havde fået fuld match ud over metal. Og så havde jeg fået en Shockwave Launcher. Og så skal jeg til at bygge op sådan anden zone, tredje zone, sådan, når den er lukket, sådan at der ikke kommer nogen ud fra zonen. Når jeg bygger tre gange op, altså tre ramper op, eller ikke tre, fem ramper måske op. Og så du instant spleefet. Og de valgte så at spleef begge gange, der, lige præcis der hvor jeg stod, så jeg kunne ikke nå at sådan, tage en Shockwave Launcher frem og kaste den ned og redde mig selv. Galt er mange mennesker, ja. Så det var lidt, det var lidt skuffet. Hvordan lader du hos fiskestang? Jeg er stor fan. Hey, jeg kan mærke, at det er ikke kønt det her. Overhovedet. Og der, jeg skal spille en del med den her mus, før jeg lige vender mig til den. Den går af. Okay, der er en ny default skin. Tror jeg. Er det ikke en default skin? Jo, det var det nyt. Der er en mager. Jo. Okay. Ja. Ja, super. Hej. Okay, man kan faktisk ikke købe ildsniperen i det her. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Det er en fin nok start. Det er da ikke de største gamer, jeg har mødt. Men det er også fint nok, når jeg lige... Ja, altså, som sagt. Jeg kan sagtens mærke det, når jeg spiller, at... Ja, det føles sgu lidt anderledes. Hvor skyder han ikke? Men grunden til, at jeg også gerne vil spille Arena, faktisk, og det er ja, den mest grund, det er, at jeg ikke rigtig spille mod de der Mythic mere, eller Scanner, eller Railguns, eller... Ej, Railguns er ikke så slem. Scanner er stadig lidt irriterende, men det er mest de her Mythic. Dem er altså blevet griefet så mange gange for det sidste, og det magter ikke. Spil. Okay, hoved. Spil! Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det var en god idé at lægge det andet. Men jeg tænkte, det var, at det fikset det. Altså, det er træls, det der. Jeg mener, der bare noget mere sten, så. Hvad er der andre sten til mig? Det er ikke kønt noget, det jeg foretager mig. Wait, havde han heller ikke noget, Rick? Lidt. Jo, det er fint. Okay, der tror jeg, der er x3 herop. Det kan jeg vel godt samle op. I guess. Nej, det kan jeg heller ikke samle op. Fedt nok. Hvad med dem her? Hvorfor kan jeg ikke... Altså, hvad sker der? Er den... Okay, så Mads bugger i... Er det bare i arena? Det må det være. Jeg har aldrig oplevet det i casual. Det virker ikke.
Lad mig være. Kommer den anden tilbage. Men når jeg laver challenges, så får jeg big pumps. Yep. Altså foran ham! Den bitch! Okay, jeg vidste ikke, der var sådan en tusind med sådan en område der. Jeg troede, det var slut med dem. Open! Open! Du skal ud! Det føles meget mærkeligt! Men jeg tænker bare, det er noget, jeg skal vende mig til. Tror jeg. Det føles virkelig mærkeligt. Jeg kan ikke forklare det, for det er bare en mus, men... Når man er vant til, at man skal trykke så stille og roligt for at trykke, så er det bare svært. Det skal nærmest... Jamen, altså, så hårdt skal jeg heller ikke trykke. Men i forhold til, hvad jeg skulle før... Jeg prøver at give det nogle dage, hvis det ikke fungerer, så må jeg bestille en mains, end jeg havde. Altså... Ja, jeg håber, at det bliver bedre. Altså, jeg fik en del kills dygtigt, men jeg kunne bare mærke, når jeg brugte... Altså, det var ikke kønt. Det var det ikke. Thank you. Wait, har de ikke fået lamaen? Det går noget at slippe væk. Ah. For der er ikke nogen af de der chili nogen. Det kan godt være bare, at de har brugt dem. Men der var ikke sådan, at mange mats. Og de er ikke fighters. Ah. Okay, den er nok forsvundet så. Hvor der er tre her nu? Fire her! Nej, det skader bare ingenting, den der shotgun. Jeg hader den. Og pumps over en død. Og han var 50 eller sådan noget. Ej, den er dårlig. Jeg forstår ikke, hvorfor folk så godt kan lide den. Der er mange, der spiller med den. Jeg ved også godt, det er det der med, at den har det der pull-out delay, som er ret hurtigt. Skip. Men den skader jo bare ingenting. Så står lige hovedet på dem og skyder med hovedet, så er det godt skadet over 100 jo. Men ingen pump. Jeg har haft en lille pump der, så var den død. Eller også var en grøn, så drøjer jeg sådan noget ud. Så jeg bare skulle... Og sådan der i stedet for. Wait. Okay. Igen, de ting jeg foretager mig, det er ikke kønt. Jeg tænker, jeg havde arena. Det er, man kan, hvorfor kan man ikke ready op? Altså, hvorfor skal man ud i lobbyen? Det synes jeg, det er pisse i tiden. Jeg skal spille med Bimse. Han går også ud i lobbyen hele tiden. Her. Hvad fanden sker der? Hvad er det her? Okay, jeg kan ikke ramme noget jo. Altså... Holy shit. Ja. Ej, det var musen igen. Det er ikke kønt at kigge på.
fisk. Jeg skulle ikke gøre det. Lidt kønnere ud over min pumpekskud, men det er så typisk pumpen. Ja, den skød nok, hvis jeg trykker i et rigtigt tidspunkt. Hov, det var... Ja. jeg er dygtig. Det er kæmpe kaos, det her jo. Altså... Hvad er der en her, der er ved at gøre mine ting? Jeg må bare tage mine ting, men jeg skulle ned og hente efter, fordi at jeg var færdig med den anden fight. Kort der bil mere? Fuck, er der så mange biler? Big damage. Igen! De match kunne jeg egentlig godt tænke mig. Spil. Det må være en arena ting. Jeg har aldrig oplevet det i det normale. Jeg har stadig hentet så mange gange. Kom ikke snart dø. Hun er virkelig irriterende. Hende den anden, hun ser bare gået for Steve nu. Jeg tror, jeg ikke kan ramme mig. Åh, hun er irriterende. Jeg har fået ned på 20 HP, jeg ved, 3 gange eller sådan noget. Og så støgte det, men... Ej, hvis jeg bare kunne tage nogle flere væk, det så har hun været død for længst jo. Det kan jeg bare ikke. Lav ping 50-50 igen. Eller ping 50-50, men væk 50-50. Det er sgu lidt sjovere. Ved du, vi fortsætter sgu kaoset. Vi tager til bogen igen. Det tror jeg bare, det er med det yndlingste eller andet. Det er ikke fordi, der er sådan vanvittigt mange mats, men i arena, der får man okay, både på kills, men altså, der er et par træer, nogle sten og sådan ting, det er okay. Der plejer at lande folk, men der plejer ikke lande alt for mange, den lama. Den vil jeg egentlig gerne have. Men der er nok en, der lander på det hus, og så aktiverer den, og så får vi den ikke, vil man get. Yep. Ja, yeah, sorry. Vi lader lagmanden være. Den når vi ikke alligevel. I match kunne jeg godt samle op. Er det når, at personer dropper match, fordi de dør, og de så samtidig dropper deres egen match, at de så stakker sammen, og det får det til at blokke måske? Bare en eller anden. Gør ikke. Oh. Jeg hader den der shotgun. Den er dårlig. Man bruger min AA i stedet for. Fuck, den er dårlig, mand. Giv mig en pump. Tak. Så går den ikke skyder nogle gange, men altså, den skader i det mindste. Det er jo forfærdeligt, det der. Det er så toxic, når jeg gør det, men det er fordi min outro-knap, den er ind. Og så når... I mindste var det ikke take deal, men... Min outro-knap er L, og når jeg så lige hurtigt vil outro-en, så godt rammer jeg B-knappen, og så begynder jeg at danse i stedet for.
Hvad fuck? Jeg kan se kaoset, det fortsætter. Først når jeg vil. Hvorfor er det folk lidt ud? Ja. Det har været en mystisk dag. Det har det. Næsten 1-1-1-1. Man kan ikke få 1-1-1-1-1-1-1. Jo, det kan man godt spille trio, for så deler den sig i. Så får man 7 point per kill eller sådan noget i stedet for. Så kan man godt få, at den ender med 1. Men ikke i solo. Det har været en, ja, spøjs dag. Lad os sige sådan. Ja, kaos egentlig bare. Altså, ja. Både når jeg har vundet, når jeg er død. Det har været mystisk, det har det. Men ja, hvis jeg kunne lide videoen. Og har lyst til at se mere arena i fremtiden. Må jeg meget gerne smide en like. Det vil jeg så stor pris på. Og så må I bare have en rigtig god dag. Så, hej.